Gambling begynder sjældent som et problem. For de fleste starter det som et spil. Et lille væddemål, et klik, et gratis spil. Men for unge i dag er gambling mere tilgængeligt end nogensinde før. Over 60% af unge mellem 12 og 17 har prøvet at gamble. Unge er 3 gange mere tilbøjelige til at blive afhængige end voksne, fordi hjernen reagerer på gambling, som den gør på gaming og stoffer. Konsekvenserne rammer hårdt. Stress, dårlig søvn, skjult gæld, løgne for venner og familie. Mere end 40% af unge, der gambler, oplever psykiske problemer. For mange bliver det en spiral, der er svær at stoppe. Der findes heldigvis hjælp at hente. Rohus og mange andre står klar til at hjælpe dig. Man gør en forskel ved at kendetegne, ved at tale om det og ved at sige fra, før det tager kontrollen.